svampejagt den 22. september 2013 i Østjylland, Djursland, midt i området i nærheden af Ryumgård, og det er rørhattetid. Såsom dette eksemplar, der er i den store ende og faktisk udgør et helt måltid. En dejlig stor svamp her. Det gode ved rørhatte, det er, at de kan spises alle sammen, så man behøver ikke at være specielt svampekyndig for at kunne samle rørhatte uden at begive sig ud i risikobetonet adfærd, det vil sige at risikere at spise noget, der er dødeligt giftigt. Flere af de her rørhatte, den samme type, men bare lidt yngre. Og det samme her, men der kan man se, der er ubudne gæster. Snegle, der har været lidt foran. Så det jeg skal have gjort, det er at plukke de her, og så tjekket, om de er fulde af orm i bunden. Det der med snegle gør ikke så meget, for det er bare raspet ud. Men det er ikke fordi, der mangler dejlige fine rørhatte her. Og her. Og her. Så og lidt længere ude. Lige præcis her. Sådan nogle 12-15 cm høje, unge og formentlig rigtig lækre rørhatte. Og endnu flere. Det specielle ved det her år, det er, at august juli og specielt juli, men også lidt august og juni har været meget tørre, så den mest kendte rørhat, Karl Johan, har svigtet lidt. Den skulle komme i august, klassisk. Men der er masser af andre rørhatte, for eksempel dem her, der smager lige så godt. Det er mere Karl Johan, ligesom har fået sig et navn. Så ingen hindringer, der fra svampekyndig side også snakker om, at jamen det kan være, der kommer et ekstra slæt Karl Johan, men pyt med det, fordi der er mange andre rørhatte. Men nu slukker jeg lige kameraet, og så samler jeg de her op, og så prøver vi lige at se, hvad vi ellers vil sige om dette herlige sted og disse herlige svampe. Det var så, hvad der kom ud af det på dette lille sted. Jeg har lagt svampene pænt og nydeligt på min rygsæk. Og det jeg har gjort, det har taget en ikke-rørhat, en lamelsvamp med til sammenligning. Man kan se, der er de her lameller. Jeg kender ikke typen, og mange af dem er jo ganske udmærket spisesvampe. Men jeg gider bare ikke at have med lamelsvampe at gøre, fordi jeg ikke er kyndig nok, så den smider jeg væk. Modsætningen, det er jo så de her rørhatte, hvor man kan se, at der er sådan en struktur, der ikke er lameller. Og hvis man kommer tæt nok på, så vil man kunne se, at der går nogle små rør op. Og der er navnet rørhat. Og man spiser både toppen af svampen her, og selvfølgelig også stokken, der indeholder rigtig meget kød, eller hvad man skal kalde det, svamp. Den største, det er den her, den vejer 250 gram eller sådan noget. Fine rørhatte. Og så skal jeg til at rude mig ud i sort, og som sagt er det lidt ligegyldigt, fordi at alle rørhatte kan spises, og jeg gætter på, at det er rufodet rørhatten, jeg har ikke slået det op. Og grunden til, at jeg siger rufodet, det er fordi, der er den her ru overflade. Men hjem på stegepanden med dem, og man kan selvfølgelig slå op på nettet og finde nogle opskrifter, men altså en varm stegepande og lidt salt, eventuelt lidt peber, og så lad være med at stege dem så længe, at de simpelthen forsvinder helt. De skal snittes lidt, sådan at de kan blive stegt igennem uden at blive overstegt. Men altså det er samme princip som når man tilbereder champignoner, så det er ikke så giftigt. Og fordelen ved Djursland, det er jo, at det ikke er overrendt
Der er masser af småskove og masser af steder, hvor der ikke kommer svampejæger, så der er altså mulighed for at komme ud og finde svampe, også på steder, hvor de ellers bare vil stå og gå til. Eller gå til gør de jo ikke, fordi rådyrene spiser dem vist nok. Plus at der jo er konkurrence fra snegle og orme, så det er med at komme ud, når det ligesom har været fugtigt og er lidt varmt, sådan at der er vækst og grøde i det. Der går måske ikke andet end 2-3 dage, før de er væk på grund af, at dyr har spist dem, eller fordi at der er gået snegle eller orme i. Det er ikke særlig svært, men man kan jo gøre sig den ulejlighed at tage et kort og så kigge, hvor man har lyst til at gå hen. I år har det været en problemstilling med temmelig tørt vejr midt på sommeren, så måske er der ikke så mange svampe på de tørste områder, hvor der er store veletablerede træer, der suger alt vandet. Men det her, det har faktisk alle år været et givetigt sted, også specielt for de der måske ufodet rørhat. Det er faktisk en gammel tørvemose, der er blevet drænet og så plantet til med lidt birk, eller det selvsået birk. Og lige her står der noget og noget asp. Og grund til at jeg nævner det er, fordi mange af de her svampetyper er specifikke for, hvad for nogle træer de gror under, som de vokser i symbiose med, altså rødderne. For eksempel lærkerørhat, jamen det er udelukkende under lærker. Der kan så til gengæld være mange, hvis man går efter en lærkeskov. Men det er smadret hyggeligt og givetigt at samle svampe på dette ikke overrendte Djursland. Nam. Dobbelt måltid eller sådan noget. Der er nok et kilo til en anden svampe, der er plukket på 5 minutter.